Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lige kigge på den her kasse. Jeg ved ikke, om I kan se den på grund af det der lys. Vent lige her. Men imens jeg lige ruller gardinet ned og tænder for lyset, så kan I lige hoppe ned, smide et like på videoen og subscribe. Sådan der. Okay. Lad os komme til det, videoen handlede om. Den her. Det er noget slik, jeg har fået fra min farmor og farfar, der har været i Spanien. Der er sådan et kort med her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så. Det kan godt være, at det er noget lidt klassisk slik. Men det er, hvad vi lige kan få. Vi har den her, der står godt og blandet. Jeg ved ikke. Jeg prøver lige at tage hul på den her. Så tager vi først en lakrids. Og så kan vi tage en vingummi. Så. Den er faktisk rigtig god. Jeg vil give den, lad mig se, en 7,5 ud af 10, den her lakrids. Man kan være, at den her får den til at gå op eller ned. Det er svært at sluge. Sådan. Har I vingummien. Den er faktisk rigtig god. Faktisk rigtig god. Jeg tror faktisk i alt vil jeg nok give den 8 ud af 10. Så har vi de her frugttugisser. Så vi ser lige, om vi kan få hul på dem. Jeg må undskylde, hvis det larmer lidt. Jeg ved ikke lige, om man kan høre det på kameraet. Kom nu. Kom nu! Og det er lidt irriterende, det her. Så fik vi hul. Og de ser simpelthen sådan her ud. Det er sådan nogle små ting. Prøv lige at smage. Okay, de er bløde. Ej, de er faktisk ret gode. Ej, de er rigtig gode. De er faktisk så gode, at jeg vil give dem en 9 ud af 10. Så I kender dem nok alle sammen. Smarties. Så lad os se. Her. Så smager vi. Det smager bare normale Smarties, vil jeg sige. Det er lidt irriterende. Nå. Så har vi nogle biler. Jeg ved ikke, om I kan se dem. De der små nogle. Så dem til dem, der ikke lige kender bilen. Hvis der er nogen, der ikke kender dem, så ser de sådan her ud. Så.
godt. Lad os smage. Det smager bare skumfidus, der er sådan lidt hårdt. De er gode, men jeg giver dem 6. Nej. Jeg tror, jeg giver dem 7. 7. Så. Vi har bare nogle vingummi. Jeg ved ikke, om de smager anderledes. Men lad os prøve dem. Det hedder Airplanes. Altså flyvemaskiner. Så jeg smager bare lige. De ligner sådan helt... De ligner sådan små flyvemaskiner. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera. Man kan I se det? Okay. Smager vi. Det smager faktisk rigtig godt. Ja. Den er faktisk god. Det smager bare normal vingummi. Så det er jo ikke rigtig noget specielt, så... Men jeg tror alligevel, jeg vil give den en 5. Fordi at det smager ikke rigtig af noget end vingummi. Så har vi sådan en... Bravo Hallon. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men den ser i hvert fald sådan her ud. Den ser sådan lidt spøjs ud. Sådan lidt hård. Sådan ligner sådan en tyggegummi. Den er blød. Den er rigtig blød. Uha. Nej, den smager mærkeligt. Puha. Den er faktisk okay. Konsistensen er bare lidt mærkelig. Hvis den bare havde været sådan lidt mere anderledes. Jeg tror ikke, det er tyggegummi, fordi det håber jeg ikke. Der står ikke noget med tyggegummi på, så men pakken, så indpakningen så sådan her ud. Ja. Det var okay. Så har vi de her Marmom stripes. Sådan her ser det ud. Lad os se på det. Jeg kender dem godt, men altså... den er så god. Wow. Det ligner sådan næsten hvid chokolade med et eller andet inde i. Noget hindbær i. Prøv at se. Det ligner sådan hvid chokolade med et eller andet inde i. Så. Jeg ved ikke, om den kan ses. Så. Nu prøver vi. Den er god. Jeg spiser lidt som den svin. Det er godt nok lidt hård. Det er godt. Det er en 10 ud af 10. 11 ud af 10 måske. Den er god. Den er god. Ja. Bare lidt for tyk at sluge. Nå. Jeg må undskylde, det tager mig så lang tid at tygge nogle af tingene. Det er sådan... undskyld. Vi er kommet til sådan color nightclade. Det er sådan en slikhalskæde. Den kender I alle børnene, der ser med sikkert. Altså, det er det fedeste slik i verden. Den her. Jeg glemte lige at vise indpakningen. Indpakningen så simpelthen sådan her ud. Så lad os prøve at smage den.
smager bare som jeg plejer. Den er god. Og så det er bare egentlig bare en normal slikårskæde. Men jeg tror, jeg giver den en 9,5 ud af 10. Har vi simpelthen en hjerteslikkepind. Dem har jeg faktisk 2 af. Så dem tager lige hul på den ene her. Sådan. Jeg kan slet ikke få pakke den op. Bare roligt, jeg kommer ikke til at filme, indtil den her slikkepind er færdig. Smager hindbær, men det er en god hindbær. Så jeg tror, jeg vil give den en... Lad mig se... 7 ud af 10. Men den bedste ting, vi har haft i dag, det er helt klart den her ting her. Den her. Som smagte rigtig, rigtig godt. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere. Og så må I bare have en rigtig god dag.